Så kører vi. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg fortælle lidt om mig selv. Og vi skal fortælle om min hundevalg. Jeg elsker lilla, blå, og så elsker jeg hvid. Min sport, håndbold selvfølgelig. Jeg elsker håndbold. Og så der kommer også en ny gæst her i dag, som er Luna. Kom, Luna. Så kan du fortælle lidt om dig selv. Ja, jeg hedder Luna, jeg er 9 år, jeg går min fritid håndbold og running. Jeg elsker lilla, lysrød og blå og hvid. Jeg går i 3. A, og vi går i klasse sammen, fordi det hedder 2. 3. Så sådan, og Vi er ikke så mange, så ja, vi bor på Gøl, det er en meget lille by. Meget lille. ja. Altså, hvis det her var en normal by, så ville den være sådan her, eller sådan et eller andet. Hvis det her det var en normal by, altså sådan så var vores by cirka sådan her. Ja, den er meget lille. Ja. Luna, jeg tænker bare, du kan tale lidt med bloggen, imens jeg henter vores hundevalg. Ikke? Hej hej. Så ses vi lige om lidt. Hej. Nå, blokken lille, hun har lige fundet hundevalg. Shoo, boom, Christian Burn, banan. Så sådan. Ja, lille, den skulle lige nu kommer hun med sin hund. Hvad synes du? Molly. Det er Molly. Er hun ikke cute? I kan bare stille en masse spørgsmål ned i kommentarerne til. Og hvis vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave den her video, så ja, skriv lige i kommentaren. Altså, vi ses i næste video. Video eller blog, hvad det nu ender med. Vi ses i næste video. Hej hej. Hej.